Sidst jeg har problemer med, eller kunne have problemer med, det har også været en bøsse med, købt noget lidt, så kunne jeg ikke blive næste ting. Men jeg kunne vise selv. Nå, kan du så fast på, du? Rikas, hvad laver du? Jeg har lægget an på pitten. Ja, ja. Sådan, min ven. Så er man klar. Ja, det er jo lønt at tage med. Klar på.
Find them.